Der ja, liebe nur Bank, ich muss gerade alle reden. Jeg tør lige lidt. Hvad siger I til, at jeg hopper af op på Hovedbanegården og lige køber min billet til Sverige i aften? Fordi den kan jeg ikke købe på nettet. Så gider jeg ikke. Nej, det gør jeg jo heller ikke. Så gider jeg heller ikke. Jamen, så gider jeg ikke. Jeg synes, jeg glemmer det. Do céu.